Hej alle sammen. I dag er jeg sammen med min nevø, Daniel. Se, hvor lækker han er. Og vi skal lave hjemmetræning. Og i dag vil jeg vise jer 6 øvelser, man kan lave sammen med sin baby. Og Daniel, han er bare totalt frisk på det. Er du det? Ja, ja. Og vi kører 6 forskellige øvelser, 15 sekunder ad gangen. Og Rebecca, du siger stop, når vi skal i gang med næste. Ready? Og I kører squat. 1, 2, 3, 4, 5. Og hvis man gerne vil, så kan man da også holde den her. 6. Så husk, hvis du sidder derhjemme og tænker, jeg kan ikke træne, fordi jeg har en baby. Selvfølgelig kan du træne. Prøv at se Daniel. Han synes, det er mega fedt at træne. Så prøv at have lidt det her nærvær sammen med din baby, og lad være med at sige til dig selv, jeg kan ikke træne, bare fordi at jeg har en baby. Ja, er det ikke rigtigt, Daniel? Daniel er helt enig, så bare kom i gang. Husk, hvis du har brug for mere hjælp, mere inspiration til din hverdag, så hop ind på min hjemmeside, fitnessnu.nu, udfyld kontaktformularen, og så kan du høre nærmere om min online forløb.